Ja, i den her video vil jeg fortælle lidt om, hvordan vi kommer i gang med templaten, som, hvor I bliver de første faktisk til at prøve templaten af. Det skulle være sådan en template, hvor vi er nogle stykker her på skolen, som er gået sammen og vil forbedre denne her template, som er en sammensætning af noget for DanEDU og en sammensætning af noget for NTI-template, og den vil nok løbende blive opdateret. Indtil vi ved nærmere, og måske finder et mere centralt sted på fronter, så også andre end de klasser, jeg lige har her, for at vide, hvor templaten er, så ligger den altså inde under BIM-projektering, og så ligger den inde under det, der hedder installationsfiler, og template til Revit, og så vil man gå herind, og så hedder den Kea R18. R18 betyder, at det er en template til Revit 18. Det vil sige, at den kan ikke bruges til Revit 17. Man kan simpelthen ikke lukke den ind. Så derfor er betegnelsen Revit version med ind i, at det er en architectural template, er fordi den er hovedsageligt beregnet til arkitektur. Lige så snart vi er over i system template, skal der selvfølgelig laves nogen der. Den er jeg også i gang med at lave, men den er ikke lagt op endnu. Så er der en dato på, hvor der står lidt om det, og så er der en version, at det er version 1 af den her. Så det er altså, den er ret ny. Den skal I downloade, og det kan I jo gøre ved at højreklikke på den, og så sige gem som. Og så kan I jo lægge den under overførelser eller på skrivebordet eller et eller andet sted, hvor I i hvert fald lige kan finde den igen. Så jeg smider den ind på skrivebordet som det første. Det er ikke der, den skal ligge. Men det gør jeg sådan lige til en start. Så åbner I Revit, og det har jeg gjort på forhånd. Og så kan I se, der ligger nogle templates der. De templates, der ligger her, det er DanEDU-templaten. Men jeg vil gerne have denne her lagt ind, så den ligger samme sted. Og den kommer til at ligge her. Det, der er lidt med DanEDU-templaten, det er den der building-template. Der er en rigtig mange andre disciplines indover, fordi de opererer med mange discipliner, specielt inden for bærende konstruktioner. Og det har jeg slettet, fordi man karter rundt i alle de her discipliner. Så der er, når det er en arkitekt-template, jamen, så skal der jo sådan set ikke være anden arkitekt. Så derfor er det også en grund til, at den er ændret. Det, man gør, det er, at man går op under file her, og så går man ind under options. Og den ligger jo ude på skrivebordet, og jeg vil gerne have den til at lægge det rette sted. Og derfor går jeg ind under det, der hedder File Location. Og herinde, der er under File Location, der kan man altså tilføje en ny template. Og det gør man ved at trykke på plusset her. Og det gør jeg så. Så kommer jeg ud i mine dokumenter her. Og herude i dokumenter, der ved jeg, at den ligger på skrivebordet. Så jeg går lige ind under skrivebordet, og så har jeg den liggende deroppe. Og grunden til, at jeg ikke bare åbner denne her template, for hvis jeg dobbeltklikker på templaten, så vil den sådan set gå ind og rette templaten. Og det vil man sagtens kunne projektere i, men det er en template, så I får rigtig mange problemer. I kan ikke, der er mange ting, man ikke kan. Ikke at det er sådan, fordi jeg har set nogen projektere i en template, ikke at man ikke kan undgå det. Man kan bare gemme den, og så starte et tomt projekt op på baggrund af den template, man har lavet, og så har man alt sit materiale igen. Så teoretisk kunne man jo gemme et fuldstændig gennemført projekt med alle tegninger, nummereringer, schedules og det hele, og så gemme det som en template, og så vil man kunne slette bygningen, og så arbejder man igen, så bliver det helt fyldt ud efterhånden. Så langt er det godt nok ikke noget her, men det kan man jo se. Jeg vælger denne her, der er herinde, og det gør jeg bare ved at sige Ctrl-C, for den skal ikke ligge her. Nu ligger den også den, nu tager en kopi af det, det gør jeg ved at sige Ctrl-C, men jeg vil gerne have det til at ligge sammen med de andre templates, jeg har. Og der kan I gå herned, der er noget, der hedder Metric Library, fordi det kan være svært at finde, hvor de her ting ligger henne. Så jeg tager bare en af de her, for eksempel Metric Library. Klikker jeg her, så går jeg herop og klikker en gang op, og en gang op igen. Så kommer jeg ud under Revit, og hvis man kigger herude, så må man også kunne se stifinderen. Det er faktisk under mit C-drev, under noget, der hedder Programdata, under noget, der hedder Autodesk, og noget, der hedder Revit 2018. Herinde, der ligger der noget, der hedder templates. Der ligger alle de templates, man både får med, når man installerer Revit, men også templates, man måske har installeret senere. Det, der hedder NTI Metric Template, det er mig, der har flyttet det derovre. Normalt ligger det vist nok ude i roden derude. Men den har jeg altså lagt ind her, så vidt jeg husker. Jeg lægger den ind under DanEDU, fordi den går ud fra, I har, da I har arbejdet med den. I kan også bare sige, at jeg lægger den her ude under templates. Det må I sådan set tælle om. Så jeg går lige hen og siger Ctrl-V. Så ligger den der. Så nu ligger den bare under generelt. Det er altså hverken DanEDU eller noget andet. Så klikker man på den der, og så siger man åben. Så ligger den derop. Men da det er den, jeg måske vil bruge mest, så flytter jeg den opad. Så ligger den øverst. Og så siger jeg OK der. Og så er man sådan set ved at være i gang. Så klikker man på templaten her. Så laver den et nyt projekt. Nu kan jeg ikke huske, jeg tror, jeg har haft gang i maskinen her. Men ellers vil den hedde projekt 1, hvis man ikke har været i gang eller lige startet Revit op.
Og det gør den her også. I kan sige, der står projekt 1. Men det projekt 1, det indeholder alle de oplysninger, der er i den template. Så man bruger templaten på baggrund af det, så laver den et nyt projekt. Så det er en af grundene, en af de ting, man også lige skal lægge mærke til. Fordi hvis der nu stod templatens navn, så havde jeg åbnet det på en forkert måde. Ikke? Herover er der lavet en lille smule nyt for at forklare lidt, hvad det er. Hvis man højreklikker herinde under Browser Organization, jeg ved ikke, hvor meget vi har lært om den. Men her der kan man altså sortere på forskellige vis her. Der står den til all. Den, der hedder all, er en, der er som standard i Revit. Den kan man ikke gøre ret meget ved. I kan også se, at der er ikke noget, der hedder edit. Jeg kan kun lave new. Men jeg har lavet en, der hedder responsibility. Ansvarlighed. Og det er jo der, hvor man faktisk kan klikke af her. Og hvis man så har nogle views eller noget, som, hvor I måske som gruppe går ind og siger, jamen, du har ansvaret for din møbleringsplan, du har ansvaret for murmål, og så videre, så videre, dele det ud, så kan man faktisk sortere sådan, så den sorterer efter, hvem der har ansvaret for hvad. Det er tænkt lidt som, at vi vil jo meget gerne i eksamenssituationer se, hvem har lavet hvad, men der har I allerede kunne gøre det her. Når I laver views, trækker det ud i schedule, så vil I også kunne se den del af det der. Så sender den lige tilbage til all. Så hvis jeg åbner floorplan, så står den som standard i stueplan. En anden ting, jeg også har ændret, som har irriteret mig, det er, at når jeg arbejder og projekterer, så vil jeg gerne have, når jeg starter Revit op og starter et projekt op, så starter den op der, hvor jeg forlod det sidst. Den måde, det var gemt på i den anden template, der var det gemt på den måde, at det ikke startede op i last view, men det startede altid op med en eller anden view, som er en splash screen, tror jeg faktisk, den havde. Ikke? Men der var en mening med det, fordi så er det det view, man ser ude der. Men som regel har man har ikke brug for det. Altså, man kan måske have brug for det, hvis der var en, der skulle dele en med noget andet. Men det, jeg vil hellere have, at processen i det, jeg laver, er så smooth som muligt, og det skal gå så hurtigt som muligt. Så derfor vil jeg gerne starte op der, hvor jeg også forlod det. Det synes jeg ikke giver mening. Der ligger nogle legends dernede. Legends er lidt en oversigt over, hvad der ellers er. Man kan jo slette det, når man ikke gider at se på det mere. Og her der er der åbenbart en fejl, kan jeg se. Der står spørgsmålstegn der. Så der ser jeg den første fejl. Der skulle faktisk stå, hvad det var for en type. Det gjorde det, da jeg kiggede på det derhjemme. Men nu har jeg også kun arbejdet i templaten. Så af en eller anden, hvorfor det lige er gået galt, det finder vi ud af. Så der var en fejl, men så betyder ikke så meget, kan man sige. Det er kun et spørgsmål om en tag, der ligger inde her, der vil I kan se de her rørsystemer. Der, den engelske, da den her template også skal bruges på international linje, så står linjetyperne, som det I ser der. Men jeg har lige sat dansk ind her. Og der vil I også kunne se de BIPSES-forkortelser, som man bruger på de forskellige typer herinde. Og for at når man vælger en linjetype, at det også er relativt nemt, så har jeg sagt, alle de linjetyper, man sådan lige umiddelbart skal bruge, de har fået et hashtag, fordi så ligger de øverst. Det vil sige, når man går op under Manage og skal følge en linje, skal kigge linjetyperne herinde, det gør man under en Additional Settings, Align Style, folder den der ud. Så vil I se, der ligger alle linjetyper der, og der kan man tilføje sin egen linjetyper. Farverne, igen, efter BIPSES standarder, kan være, at jeg har gjort noget forkert, det er ikke muligt. Det er meget muligt, at jeg har gjort det. Det går lidt stærk en gang imellem. Så hvis man går ind og tegner en linje, det kunne jeg gøre under Annotation for eksempel, og sige en Detail Line, jamen så kan jeg nu gå ind og vælge den linjetype, jeg nu vil arbejde i hernede. Der vil I se linjetyperne, og for oven, der ser I så de forskellige linjer. Sådan så hvis jeg skulle finde noget varm retur, det kunne være gulvvarme eller noget andet, jamen så kunne jeg vælge denne her. Og så videre er der de her forskellige. District Heating, det er fjernvarme for eksempel. Return og Supply, og så er der alle de her forskellige linjetyper derinde. Så er der lige en kommentar mere. Der er nogle schedules. Der er lavet nogle door schedules. Det kan også være, at det bliver ændret lidt. Jeg har lagt en family and type, typisk er derinde, sådan så man kan orientering. I kan se, der projekt nord, syd, projekt øst. Grunden til, at jeg har orienteringen med ind, det er fordi, når vi skal til at arbejde med energirammen, så er det altså meget vigtigt at vide, hvor har vi orienteringen hen af de her vinduer og døre. Fordi så kan det meget nemmere at tage for din schedule her, og så direkte overføre til energirammen, så ved vi, hvilke vinduer, der står i nord, syd, øst og vest. Så derfor er der en orientering via det der. Der er jo ikke nogen herinde, for der er ikke nogen vinduer. Døre, undskyld. Der er også vinduer, det er stort set det samme. U-værdierne kan man få Revit til selv at skrive ud, men de er forkerte. Derfor har jeg valgt at lave en ny, der hedder U-værdi, som U-value, hvor man selv taster den ind. For det er jo noget, man laver i et andet beregningsprogram, så kan man bare selv taste den ind, og så er den rigtig. Sådan så der ikke er noget. Så der er en room schedule derinde, som
man typisk også har brug for, en cheatlist. Og der vil I kunne se, så vidt jeg husker, at der et formål. Så det er en ren tekst. Hvad er formålet med det her? Så er der client. Hvem skal have den her? Og det kan jo være jeg selv, så det kan altså være internal, det kan være myndigheder og så videre, bygherre. Så her der kan man altså skrive nogle af de her ting ind, sådan så man direkte kan se, hvem er det. Det er noget, vi eftersøger meget. Vi vil meget gerne vide, hvad er formålet med denne her tegning, og hvem skal have den, så man tænker over det. Fordi så bliver I nødt til at tænke over, når I sidder og laver en tegning, hvem skal have den. Og det kan man allerede lægge ind der, så har man oversigten og kan have den med til eksamen. Det samme er lidt med en viewlist herinde. View, der har jo det her med, hvem har ansvaret. Det er den der, som I har vist om før, men det vil man kunne se herinde. Der kunne man kunne tildele ansvarskoder også ved det. Man kan, den er ikke så vigtig som den anden. Den anden, den der hedder sheetlisten, der er det jo mere vigtigt, hvem har tegnet den her. Det er også en form for ansvar, der ligger inde i her, men det er drawn by, det står som den del af det. Så er der en wall schedule, hvor alle væggene er. De kommer her. Der er en wall schedule, hvor det kun er exterior. Alle vægge har en funktion, de er enten interior, exterior eller foundation. Den funktion, den kan man lægge ind, eller typisk er den allerede lagt ind i væggene, og det vil så blive sorteret efter funktion her. Og den funktion, det ligger i et filter. Denne her vil have en funktion equals exterior, så den viser kun de udvendige vægge. Dem har man også brug for nogle gange, at det kun er dem. Der er så også en, der viser kun fundamentet, og en, der viser kun de indvendige vægge. Alt sammen er lavet med de her filtre, så det automatisk ryger derind, og bliver en lille smule nemmere at overskue de ting af det. Det var lige kort om det, så er der tegningshoved. Er rettet. Det her op har jeg rettet det her, sådan så når det er tegningsnummer, det bliver et eller andet voldsomt tegningsnummer. Jeg kan jo lige skrive et eller andet herovre. Så flytter den. Drawing number ligger i den, der hedder en label. Der er sådan nogle labels, man laver. Så det er lavet i den family. Sådan set automatisk flytter bare til venstre. Så her, der vil det ikke gro jord over siden. Det flytter bare til venstre, som når større navn er. Og den flytter til venstre. Det kunne jeg ikke gøre hernede. Så der har jeg flyttet drawing number, som lå ude til højre. Og der var stort set ikke plads til noget navn. Det vil gå ud over at sige det. Så det har jeg flyttet ned under her. Og det kan godt være, at layoutet bliver lavet lidt anderledes. Så har fjernet NTI's reklame. Og der står ikke noget. Jeg overvejede faktisk at lægge et logo ind for Kia. Det kunne man godt gøre, men typisk lægger jo altså eget logo ind eller skriver noget andet. Så der vil tegningsnummeret selvfølgelig også stå der. Og lige for den sidste, det der hedder project, der står nogle ting om projektet, der ryger ind her. Og der har jeg lagt et logo ind, Kias logo ind i stedet for. Så det ligger der. Men det der er med projektet, det går man jo op under det der hedder manage. Og så går man ind under det der hedder projekt. Information, og det projekt, man lægger ind her, der er noget, jeg ikke har fået oversat til engelsk, kan jeg se, men det, man lægger ind her, det er noget af det, der også bliver overført, både på tegningshoveder og så videre. Skulle det gerne gøre. Hvis det ikke gør, så er der igen nogle fejl, der lige skal rettes, for det skal jo selvfølgelig være, når man lægger det ind overordnet der, så kommer matrikelnummer og alle de ting ind på tegningen også, sådan så det kommer til at være i orden. Så det var det.